mig ind til denne kanal. Altså, når jeg har set på YouTube, mine venner er også på YouTube, ikke? Fordi jeg vil rigtig gerne være på YouTube, fordi jeg synes det er sjovt til at lave YouTube-videoer. Og jeg har alt muligt, og derfor der laver jeg YouTube-videoer. Og mens jeg laver YouTube-videoer, så har jeg det sjovt med at lave dem, så det er derfor. Nå, alligevel. Det er fordi, at nogle gange, så har jeg bare lyst til at lave YouTube. Hvad skal vi lave på den? Jeg har allerede tænkt en survival game video på. Vi kommer også til at lave en hel masse andre. Fordi, jeg ved ikke, hvis Splæk kommer med. Jeg tror det er med. Splæk kommer vi også til at være med til. Og ja, vi kommer også til at lave en masse andre. Og jeg skal have sidste lille lave meget. Det gør ikke det. Det er min lille arena, som jeg bruger til min infos. Og hvis der kommer noget nyt til kanalen eller sådan noget. Men ja, jeg har også tænkt at lave et Modern Survival på et tidspunkt. Men det kommer til at tage ret lang tid, hvis vi gør det der. Så jeg laver altså ikke sådan lige præcis de der ting på den prik, så ja, du ved, jeg laver ikke de der ting normalt, men jeg laver YouTube-videos normalt. Det er mit job nærmest, altså. Mit job er for at have jer til at have det sjovt, have det skægt og se på min YouTube-video. Jeg har lavet en YouTube-video før, det gik godt. Nå, men det her bare til at introducere jer til min kanal. Og jeg ved ikke, hvis I kan høre musikken. Jeg aner det ikke, men det er ret godt. Det er fedt at være. Ja. Så. Alligevel. Okay, så vi ses næste gang. Og det er virkelig det, så ja, virkelig det. Det er bare at introducere. Vi ses.